Skal du stå der hele aften? Du er ikke blevet træt af at provokere mig endnu. Irriterer det dig, at jeg står her? Gør som det passer dig. Det rager mig. Skal du spille med, eller bare stå og stige? Jeg har ikke nogen jetoner. Her, spil løs, så finder jeg et andet bord. Kæft, du forstår dig virkelig ikke på kvinder. Undskyld. Jeg sagde ikke noget. Jo, jo. Kom så med det. Kom ud med det hele. Nu har du chancen. Slap dog af og... Tal ordentligt. Tal ordentligt. Nævn én gang, hvor jeg har været uhøflig over for dig. Det kan godt være, at nogen siger nogle dumme ting, og ikke altid kan formulere mig korrekt. Men jeg har ikke været andet end venlig. Dig, derimod. Hvad med mig? Ja, hvis du ikke selv kan se det, så... Stop lige en gang! Du kender mig ikke. Jeg ved godt, hvordan I rich kids normalt er. Men hvad nu, hvis jeg rent faktisk prøvede at give dig en chance lige nu, bare? Du har delt med en mærkelig måde at vise det på. Jamen, det vil vist to om så. Jeg har et hotelværelse. Det har jeg sjovt nok også.